Så er det nu, man håber på, at man er gået ind det rigtige sted. At det ikke var en jazzkoncert i stedet for en konference om læringsrum i sundhedsvæsenet. Men I er gået fuldstændig det rigtige sted hen alle sammen. Rigtig hjertelig velkommen. Jeg hedder Lykke Jensen, og jeg har fornøjelsen af at være jeres værtinde og chairman på denne fine dag. My name is Lykke Jensen. I'd like to welcome all of you to this Learning Conference 2014. It is a pleasure being your hostess on this fine day. This year's conference will be about creating the very best possibilities of learning in healthcare. On behalf of Metropol University College and Sundhedskartellet, it might be called Health Cartel in English. I'm very proud that so many have turned up today. You should be proud that you want to sign up to be a little bit better in learning. So I think also that all our mutual patients and the patients to be, that'll be the rest of us, should be proud that we all want to make this effort in the learning topic. This conference is a joint conference. It has been planned together with all the professions and this university college. How do we create the best learning possibilities, the best learning processes? One thing we do know, at least we will be taught in a while by Mr. Peter Jarvis, is that learning is a matter of the whole person, body and mind, so to speak. So I can guarantee you, as I hope you have already noticed, that you will be exercised during this fine day, body and mind as a whole person. So I will hope that we will have a fine day together and that you will enjoy all the clever and thought-provoking presentations that you will hear today. So now I like to open the conference by giving the word to Dorte Steenberg. Dorte Steenberg is coming here. She's Vice President of the Danish Nurses Organization. Ja, fantastisk. Jeg vil også på arrangørernes vegne, som jo er Sundhedskartellet og Metropol, sige rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen. Både de af jer, som er her for at deltage, de af jer, der er her for at være workshopledere, som er kommet frem, og selvfølgelig a special welcome to Peter Jarvis. Og jeg tror ikke, at Mads Hermansen, som er den anden keynote speaker, er kommet. Men vi er ret stolte af at kunne præsentere det program, som I har læst, og som skal folde sig ud i løbet af dagen. Og det er som sagt det her samarbejde. Og jeg tror faktisk, at det kom i stand, det samarbejde, blandt andet ved, at Dansk Sygeplejeråd gennem nogle år har holdt nogle mere sådan politiske uddannelseskonferencer. Og så kom der løbende mennesker hen til os og sagde, kan I ikke også holde en konference, som lægger mere vægt på indhold? Og det tog vi til os og var så heldige, at Lykke samtidig tog kontakt til os, og så blev det så til den her dag. Og det er jo ikke fordi, der ikke er grund til også at tale politik, fordi der er, som I ved, rigtig meget røre omkring uddannelsespolitik i Danmark. Jeg sagde lige til Peter Jarvis, at nogle gange kan man have indtrykket af, at dem, der sidder og planlægger uddannelsespolitik, at de kan være på vej til at ødelægge det. Og det politiske røre, det betyder jo også, at vi meget sjældent får tid til at kigge i dybden på det der med indholdet. Hvordan, hvornår, hvorfor og hvad er det, vi lærer, når vi lærer noget.
Og endnu sjældnere er der jo fokus på det, vi zoomer ind på i dag, nemlig læringslandskabet i den kliniske praksis. Og vi kommer sådan bredt omkring, jeg vil ikke gennemgå alle workshoppene, men vi kommer jo omkring for eksempel, hvilke nogle læringsressourcer findes der, hvilke typer vidensformer og dertil knyttede læringsformer findes, og hvordan kombineres de bedst i hvilke læringsrum, hvordan kan arbejdet med teknologiforståelse skærpe fagligheden, hvad konstituerer i det hele taget det faglige, er det alene viden, og hvor bliver så de kropsliggjorte erfaringer af, kan praksis altid begrebsliggøres, og taler vi kun transfer fra teori til praksis, hvornår taler vi, at de praktiske, den viden, som vi gøres og de erfaringer, som vi gøres i praksis, hvornår kommer de teorien til gode og er med til at udvikle ny teoretisk viden. Hvordan er pædagogik og læring indlejret i økonomiske og organisatoriske interesser og modsætninger, og hvad betyder det for jer, der sidder her, og for dem, der skal lære noget? Hvad med etikken? Hvordan kan det integreres i læringen? Og sidst, men ikke mindst, for ikke at tale om patienter og borgere, nemlig det hele jo drejer sig om, hvad betyder mødet med dem, og hvordan kan det kvalificeres og betyde mere læring? Det er jo nogle af de spørgsmål, vi kommer omkring, uden tvivl også mange andre, og forhåbentlig har en dybere og bredere forståelse af, når dagen er gået. Og så vil jeg lige introducere, jeg har nemlig fået lov til at kigge i Peter Jarvis' slides, og jeg stødte på et begreb, som jeg ikke kendte, metis, kalder han det, og det stammer fra de gamle grækere, hvor det har været anvendt, og jeg blev sådan lidt glad, for jeg spurgte så Peter her fra starten, hvad er det for et begreb, og han sagde, at det har været anvendt i de gamle grækere, og så har det ikke været anvendt siden. Så der er vi ligesom med på den sidste nye bølge, direkte importeret fra England. Men det er sådan, at Metis var en gudinde i et gudedynasti, der lå før Zeus, fordi jeg måtte jo så google det der begreb. Og hun var gudinde, eller titan hed det, for visdom og refleksivitet. Og så drejer lige sløjfen tilbage til det der politiske landskab, fordi efter at have dykket bare en lille bit smule ned i det begreb, så tænkte jeg, det kunne være rigtig godt, hvis Metis var en ledetråd for de politikere, som vi har, der sidder og beslutter uddannelsespolitik i Danmark, og for diverse kommissioner, produktivitetskommissioner, hvad de hedder alle sammen. Sådan er det desværre nok ikke endnu. Det kan i hvert fald være ledetråden i dag, at vi holder de to ord os for øje, visdom og refleksivitet. Hvis vi gør det i løbet af dagen, så er jeg helt sikker på, at vi får en rigtig god dag. Så endnu en gang velkommen, og lad os tage hul på en spændende dag.